jeg er herovre. Nu, herfra, har jeg stadig ikke overblik over, hvis nu der var flere. Nu er det Malte, han har ingen venner. Men hvis nu det var nogen med venner, så ville de komme og overfalde mig. Især hvis jeg laver noget af det klassiske med at ligge ned, ikke? Det gør vi ikke. Vi er meget nødige på gulvet. Rigtig nødige. Det er fordi, vi ved, at han er pakket med knive. Herfra, der har jeg ham. Jeg går op, tager kontrol, låser her, men går på herfra foden, går på den udvendige side. Hvis der kommer nogen nu, så skal jeg i princippet bare rejse mig op. Det er ret nemt. Hvis jeg nu havde glemt min kniv og trækket den fra starten af, så tager jeg den nu. Nej. Men det er der ingen grund til. Det her, når jeg har ham her, så giver det meget god plan. Stop! Så til andre folk, der kan man sige, hvis man over flere, så det er en god. Fordi jeg behøver ikke at tænke så meget over det. Jeg skal egentlig bare rejse mig op. Så har han et problem. Nej. Så når han ryger ned, og I lander her, så følger vi op. Og herind. Og rundt. Pas på. Pas på nok. Og så låsen ind, så er det kun i albuen, men så er det også i nakken. Den sidder kun i albuen. Faktisk. Nakken er...